Ikke se jer med i videoen. Hej, og i dag der vil vi gerne lave en pack-åbning her i FIFA 16. Vi køber FIFA-pointene nu. Det er for 109. Og nu har vi fået købt FIFA-pointene. Vi venter lige, så vi kan gå ind og købe packs. Og min lille søster Victoria i dag starter med at åbne en pack. Hun hedder Victoria. Og jeg tror bare, hun åbner en normal pack. Jeg skal lige lære hende det. Prøv at se her, Victoria. Har du sådan en Messi? Ja, vi starter med en Messi, fordi det er... Prøv at se, du trykker kryds, Victoria. Så tager du den her og trykker ned. Nej, tag den ned i. Og så trykker kryds. Så tager du den opad. Så trykker du kryds. Og så kigger du væk. Filmeren kigger, det gør vi ikke. Nå. Please. Ej. Han er målmand i Raso. Det er flot nok. Og det er hende her, der har åbnet ham. Han er fin. Og det var godt nok. Det er sgu. Jeg ved ikke, du holder. Nu er det min tid til at åbne fra, gør det ikke? Jo. Jeg tror, vi sælger ham, gør vi ikke? Jo, det kan vi godt. Hvad må han gå for? 1.000. 2.000. 10.000 var der en. Sælger vi ham ikke bare til 900? Jo. Bare 1000. Bare 1000. Nu er det skørt. Så kviser vi resten. Yep. Og så åbner jeg sgu en pakke. Er vi klar? Jeg tager en... gør lige sådan der. Ser om der kommer en Messi. Hvad tager du? Jeg tager sgu bare den her på. Ja. Og så... Nosepack. Hvad får vi? Tysk. Det har været et eller andet. Hvad går han for? 3.000 regner jeg med. Præcis. Og 1.000 til 3.000 cirka. Det var fint nok. Ham sælger vi til 1400, tror jeg. Ja, det kan vi godt gøre. 1100. Ja, det kan vi godt. Hvem åbner næste pakke? Det gør vi. Det gør jeg. Nå. Så holder jeg. Tager vi en Messi? Jeg vil tage en Messi. Jeg åbner den med nosepack. Får vi? Filmer på pakken. Hvis Ronaldo gemmer sig. Det er Hazard. Jeg troede lige, det var Philip. Ej, bare det var den rigtige Hazard. Jeg kunne bare se på, om det var Hazard fra starten. Bare det var den rigtige Hazard, men jeg tror ikke... Han er sgu da den rigtige Hazard. Han hedder Hazard. Jamen, jeg mener ham fra Chelsea. Ja, det vidste jeg Jeg godt. troede, det var ham der fra, hvad hedder det, Rooney's hold, jeg kan huske, hvad det hedder. Manchester Ham United. der Finilande. Philip Lahm. Nej, Filani eller sådan noget. Fellaini. Ja, han er pongohår. Ja, Ja, ham. det kunne også godt lade sig lidt godt. Går for nok, ja. Ja, lidt. Bare, jeg synes, du skulle beholde ham. Bare se om til 150. Og 200. Og må jeg åbne en? Jeg kan ikke sælge lige resten. Resten af det her lort har jeg ikke brug for. Det er Victor. Victors tur. Hvilken tager vi? Det er Victor, der Victor. jeg filmer her. Det er Victor. Victor, kig. Vi tager en Messi Kig, pack. Victor. Hvilken slags pack laver du? Åbning. Altså, hvad? Fod. Han tager en tog. Så ned.
Det skal fandme gå stærkt nu. Så fik han endelig gjort det. Jeg troede lige, det var Neymar. Så er det mig, så er det mig. Nu er det mig til at åbne. Pelé. Fik Pelle. Pelle, der er en legende, der hedder Det ved jeg. i FIFA. Og han er lidt god. Han går ind og kigger. Nu er det Victor, der har. Rafael Sobis, han går vist ikke for noget. Nej, ikke for noget særligt. Hvilken pakke vil du åbne, Marco? Jeg åbner en pandepack. Jeg går lige sådan her. Jeg vil lige have en Messi. Nej, bare tag den der. Nå, men så tager jeg den her. Eller jeg går efter. Ups. Og det gik ikke så godt. Så lav sådan en, hvor man slår på hovedet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nå, men nu kommer jeg sgu til at gå ind på noget forkert. Pisset brud. Okay. Nej, så tager jeg sgu bare næsen. Kigger vi væk? Vi kigger væk ud over kameraet. Ikke kameraet. 1, 2, 3. Ej, en dårlig pakke. Classic. Gemmer der sådan noget? Det kan der ikke. Ikke på den måde. Ej, en dårlig pakke. Kan vi også godt bruge. Vi tager den bare, ikke? Bare kviksel resten. Hvad med dem her? Bare kviksel resten. Jeg tager lige. Kviksel resten. Nå. Jeg sagde kviksel resten. Ja, ja. Min tur. Er det ikke min tur? Nej, det er min tur. Din hund. Mig, hvad? Det er meget for dig. Skal vi ikke bare prøve en 100? Jo, lad det gå. Jeg tager den her pakke. Ej, ude. Det giver alt. Valde, hvad laver du? Jeg prøver bare sådan en sej pakke. Bare Messi. 15.000. Messi, lav den ordentligt. Valde, lav den med en næse så. Eller Okay. med din numse. Den store bagdel. Ej, det gider jeg ikke. Det bliver alt for svært. Nej, det bliver det den Jeg kigger altså væk. Det var André. What? Et navn? André hedder han. André. Kviksel lortet. Det var ikke et særligt godt navn, vil jeg sige. Nu holder jeg. Nu er det sgu også Victors tur til at åbne. Jeg vil se, om vi kan tage en 5K med Messi. Jeg kan bare tage den pakke, der er der. Til Griezmann. Aguero. Bare tage den pakke. Jeg håber, at Aguero gemmer sig. Gemmer han sig? Ej, en pakke. Prøv lige at se det pis. Må jeg se? Nej, vent. Victor. Vent, når jeg siger vent. Prøv at trykke kryds. Hvilken? Tryk kryds. Det der Santas mærke. Okay, tag alle kontrakterne ind, og så kviksel lortet. Det var der Santas mærke der, som jeg fortalte jer om. Jeg kender det godt. Der har Neymar jo spillet. Det er flot. Det er hans hold. Nu giver du mig kontrol. Nu kan I så se hans hold med Robin for eksempel, som vi fik i en park. Og det var bare helt bumseligt. Og det var mig, der åbnede den. Og det var en 5K park. Vi blev bare, vi skreg. Så åbnede vi også Rimi. Remi i en 15K park, tror jeg det var. Han er så dårlig til at udtale navnene. Det er lige meget. Hvem? Mig? Ej, Victor. Nej, det er også rigtigt. Nå, jeg åbner den her. Griezmann. Må jeg åbne en 15.000? Nej, Ja, det gider jeg ikke. det gider jeg godt. Ej, Han er fra Nordland, tror jeg. hvor mange FIFA point har vi tilbage så? Så har vi 250.
250. Så kan vi få en 5K og en Okay, 7. åbne den. Okay. Er vi så klar til den endelige 15K pakke? Er vi, folkens? Ja. Okay, det bliver en næsehud. Ups, sådan der. Boom. Kigge væk. Sker det. Nej, det gør vi sgu ikke. Jeg kigger væk. Det gør jeg også. 1, 2, 3 nu. Hvem er det? Nej. Det er Drogba. Drogba. Går han for meget? Det ved jeg ikke. Tror du? Måske gør han. Jeg troede lige, det var Boney, eller hvad den nu hedder. Ja, Boni. Eller hvad? Ja. Boni. Han går sgu ikke for meget. Åbner vi en 15K-pakke for nogle money? Jeg går lige sådan her. Eller mønter, eller hvad med? Du bestemmer, hvad man skal sælges til. Og så 3 dage, ikke? Ja. Ellers bliver han sgu aldrig solgt. Så går det i hvert fald lang tid. Og sådan der. Og så kviksel. Eller lige kontrakten. Nej, bare kviksel-lortet. Nå, okay. Eller hvor dyrt. Ja, kviksel-lortet. Vi har så mange i forvejen. Du har nok lidt over 150 måske. Jeg tror, jeg har 200. Måske er Ja, det sikkert. kan også godt være. Her. Messi. Nej, vi har ikke råd. Pis. Er det valgte? Din skyld. Vi åbner den her. Ej, det er for sjovt. 2 af dem, ikke? Nej, det har vi ikke råd til. Jeg tror ikke, de kan tåle at sidde. Please. Ej, Så er det dig, ved, nu holder jeg. Nej, vi gemmer de resten FIFA. Se det gennem sådan noget. Bayerns mærke. Det skal vi have, ikke? Nej, Barca er bedre. Ej, bare så bedre. Ej, jeg synes Bayerns. Jeg synes Barca's. Det skal på transfers. Ja. Det bliver nok købt inden så lang tid. 1.000. Må jeg sælge den? Og så tager jeg den. Må jeg tage den sidste Vi 100? gemmer på resten. Må jeg tage den sidste 100K-pakke? Nej, vi gemmer på resten. Hvorfor? Og du kan ikke tage en for 100k. Nej, altså en for 5K. Nej, vi gemmer resten, synes jeg altså. Ja, det synes Det synes jeg ikke. Vel? Nå, men skal vi til at sige farvel? Ja, det bliver vi nødt til. Ses. Vi ses. Ses.